Hej så YouTube, og velkommen til den her video. I dag sidder vi på GGPvP, og ja, vi spiller bare helt selv, desværre. Men ja, vi skal ind og have noget... Hey, hej Halfan og Jarvi. Vil I ikke være med til at filme? Jo. Og så jumper vi noget P3 og pot, og så ses vi bare lige om lidt, hvor... Så er vi tilbage efter introen, så ja. Men hvis vi lige hurtigt skriver team info, så har vi team 0 kills. Og 0 døde det hele. Vi har lavet et nyt team, og det hedder, hvis vi lige skriver hej, så hedder det Bob Army. Og ja, hvis I lige hurtigt kigger her på min arm, kan jeg lige gå væk ind. Så har jeg fået sådan ild på min hånd der. Det er, hvad det er Maui, der har lavet det. Men ja, jeg synes bare, vi skal potte ned over det. Okay, potter vi bare til at starte med. Louis har potter også. Er du klar til at potte? Han fik potter. Er 1, vi pottet? 2, 3. Ja, vi potter. Så gaber jeg også lige i gang. Men ja, der var en, der... Der er noget fire-ting, der gik på mig. Der er en shout her. Ja, så skal vi... lad mig lige hurtigt tage en, så min speak kan fortsætte. Ej, stress, jeg har ikke fået et kill. Så for sagen, så tryharder vi der bare lige en kose. Jeg er på 5. Er du på 15? En shout CPH Carlos. Nej, ikke på 15, på 5. Jeg har brug for hjælp med CPH Carlos. Er derovre? Jeg dør. Trolling. Ja, jeg tager lige... jeg kommer bare... Fuck den her streak. Jeg er kun på 6. Jeg har fået, at du blev backstabbed. Det er mig. Jeg dør. Hjælp. Han er døv. Trolling. Nej, jeg blev slået ud. Jeg død. Det er ham, der skovtorbjørn der. Drenge, hvor er I henne? CPH Carlos dør lige her. Ja, Vi er... jeg er væk fra den der sø der. De er Death Strider. Jeg skal bare væk fra den der sø der, mand. Men ja, så vi skal have en god KDR til vores nye team. Jeg har allerede fået 9 kills. Ja. Jeg dør nu. Hvorhenne? On spawn. Jeg tror, vi er team med Superman. Det er Fragdy. Og jeg havde ham der skovtorbjørn der. Han slår hele tiden en ud i vandet, og det er mega irriterende, når man ikke har dæk. Jeg kommer op i stedet for at dø. Ej, Jeg gaber lige rippot. i gang. Jeg har brug for hjælp. Ja, jeg dør også. Jeg er out of gaps. Er det også? Rip. Ja, jeg tænker bare... Der er nogen, der lige pottede os. Og vi skal... Så jeg tænker... Jeg dør ham der. Han har ikke enchanted gear, men han har enchanted svær. Jeg er out of gaps, og jeg er halvt HP. Jeg havde lige her backlægger jeg hele tiden. Jeg dør. Ej, det er da ikke så godt. Ja, der blev skudt igen. Nu dør jeg. Der er igen. Drenge, jeg har 2 HP. Hvor er du henne? Venstre side for spawn. Ja, nu dør jeg. Jeg blev ramt. Jeg dør fra jer. Jeg dør. Nå, vi henter lige en ny pot, og så er vi tilbage. Så er vi tilbage, og ja, vi skriver lige team info. Vi lavede et helt nyt team igen. Så ja, vi jumper fuld P4 og gaps og begge pots, så jeg tænker, skal vi bare potte, eller hvad? Ja. Ja, jeg pre-potter ikke. Jeg gider ikke pre-pot. Jo. Det gør jeg. Jeg potter nu. Jeg er jumpet. Jeg potter. Uden at pot. Ja. Hey, Soutrix. Floppy. Flex Soundtricks. Det var et team med. Floppy har med team med, ja. Og jeg skal have den der ravine der. Jeg er allerede på Kosa. Hvad? Jeg er allerede på 4 i Kosa. Rip. Okay, drenge, skal vi ikke holde os sammen, eller? Nej, jeg mand. Han er på her i Kosa, hehe. Men jeg er helt oppe på triple kill, mand. Så må ham der være min. Nej, det var han ikke. Så må ham der være min. Nej, jeg røg i ravinen, mand. Nej, kom ravine og hjælp. Dør du? Ja, jeg dør. Chill. Exit stand. Han er team med. Jamen, jeg var også team med ham. Men det er jeg vist ikke mere, kan jeg tydeligvis se. Nakker du ham? Emil og Fyrsel er der også. Drenge, Hold de er da 2. også. Jamie dernede. Du under dig. Drenge, bare lad være. Ja. Nej, jeg har. Ja, men nu er jeg jo selvfølgelig lige kommet væk for helvede. Og er du gal, han skader? Jeg tror, han har rank up på det på mig.
Ja, nu backstepper Emil mig også. Nu dør jeg fuld P4. Rip P4 2K16. Wow. Døde du? Jeg er out of gaps. Jeg dør nu. Rip mig, nu dør jeg. Sortrix går på mig. Ja, wow, så kommer der en fucking no rank og slår mig ned igen. Rip! Vi er tilbage igen. Vi er tilbage, og ja, vi jumper bare ned i P3 og med potter det. Er I klar til vi potter? Ja. Nej. 1. Seriøst? Er I klar? 1, 2, 2. 3. Jeg kan kun tælle til 2. Mikkel Pot? Og. Ja, Ikke pot. ja, for satan. Mikkel Garber købte en ny. God, det kunne. Nej. Så for Ja. sent, så skal det være Det er ikke dagens. næste. Hey, der er en, der jumper dig, Jimmy. Der, Jimmy, jump ham. Jump ham der. Jimmy, jump ham der. Han er her. Jimmy, jump. Satan, så skal der dræbes Simon Guys. Vi fik en fuld charnet. Så skal jeg bare have en ikose nu. Oh. Hvad fanden? Hvor kommer Jeg har allerede fået 11 stars. Sidder nu. Nej, det var ikke... Det føles så klamt, når man lige har været på Ikosa, men så bare lige rører af Ikosa. Chris Lundgaard! Hvor? Og Sortrix og dem, de er pottet. Hvor er I henne, drenge? Jeg får Chris Lundgaard. Hvor er henne? Nej, fordi nu hans team. Ja, jeg Døde. ser det godt. Døde du? Mm. Jeg fortsætter altså bare med at dræbe nogen, mand. Jeg farmer nu godt her. Og får vores teamkort der. Vi skulle ikke have slettet det allerførste team, vi havde der. Nej. Det var måske en meget dum idé. Det kunne være dejligt, hvis der lige kunne komme nogen. Jeg står og camper. Hvor fanden er I henne? Jeg er død. Ja, du er død. Ja. Er du død? Nej, nu Er kommer du der? Sortrix af dem, mand. Nej, hvad laver jeg? Hallo, en plads, han gik på mig. Lille nu. Ej. Ikke noget hate i videoerne, mand. Det er det, man Ej, gør. ved I hvad, jeg jumper sgu bare igen. Iskold kartoffel, mand. Jeg havde lidt gear. Ham den, hvad er han? Er han en tårne eller Shutdown. Nå, er du galt? Det der, det skader. Shoot it down. Det er I'm en pitch. tårne, ja, han Er I klar sgu da- til? Er I klar til at jumpe pets, en mand. pit? Kan du smutte? Nej, jeg dør af en pet. Jeg var døde godt af en blodet. pet. Fik du ham? Jeg døde. Kom vi igen. smutter op. Nej, vi ses igen Kom lige om lidt, igen. når det er, vi jumper. Så. Ej, hvor vi slutter. Ja, så er vi tilbage, og ja, vi valgte at jumpe igen, og jeg har taget mit allerbedste P4 på, og gaps og 2 stringpots og en firepot. Så ja, Okay, det gør jeg vi ved- for jeres skyld. Og vi har lavet en ny team Okay, igen. og jeg har givet dem begge de der 2 fuld P4 og gaps og pots. Nej, og du det hele. har kun givet mig Så se, jeg har næsten ingen gaps tilbage. Du har kun givet os gaps. Eller Så mig ja, gaps. nu Okay, jeg vi potter. tænker, jeg potter bare. Nej. Jo, ja. Nej. Vi jumper ikke endnu. Jo. Ja. For nu er jeg på Vent det. på mig. Ja. Og så kan jeg ikke engang ramme den der. Det var godt. Godt klar. Og så kan jeg heller ikke ramme ham der. Nej, Dips. kan han komme på ben? Nå, det er ham bare. Det var ham psycho. Jeg er ikke team med Psycho. Skal jeg jump ned og lave teamtegn til ham, eller hvad? Ja. Og Ja, så prøv. prøver jeg give ham bare lidt hits. Wow. Ej, de der. Jeg får til Skyrim guys jo, mand. Hvad er det? Men du er fuld PV jo. Ej, jeg gør Eller det. troller De du. fik bare nogle Også rimelig med syge trolling popcorn. Og jeg gør bare en gang bare lige for. Hov, drenge, jeg er helt oppe på 3, så lad mig lige tage ham der. 4. Damn. Ja, 3, 4. Hvad fanden laver du, mand? Jeg var helt oppe på 4. Det var en ny rekord. Bring den enchanted over ved byen. Og igen bare psycho. Fedt rat spam, mand. Ej, jeg skal løbe 10 minutter efter ham her sikkert. Øj, stress. Det er da rip pot, hvis du skal løbe 10 minutter efter ham. Er det godt? Ja, backstab ham. Du er ikke straight. Ej, jeg er på streak. Streak. Ej, jeg gider ikke Psycho, han bliver ved med at bogspam, mand.
Kom, vi dræber ham nu. Giv mig den der. Jeg fik ham. Got you. Lol, trolling, du skal ikke nok psycho. Jo, jeg skal have ghostflamer mig hele tiden. Ja, det er bare lidt pot, kan jeg mærke. Ja. Lol, trolling, han nakker psycho, Jamie. Nej. Vel, Jo, psycho. jeg gør. Psycho dør lige. Skal vi hjælpe Psycho? Nej, du skal ikke hjælpe Psycho. I kan ikke engang hjælpe ham. For jeg er med i mit team. Enchantress! Jeg fik Psycho! Nej, så kommer Enchantress ned i ravinen! Jeg Vi skal dreng, nok de hjælpe har jumpet mig. Dreng, hjælp. Mikkel, kom ned og hjælp. Drenge, hjælp. Nej, dreng, jeg dør. Dreng, jeg dør. Dreng, jeg dør. Jeg kommer! Dreng, jeg skal... Ja, kan det her være recordingen? Ja, mig! Hjælp mig med Emil, hjælp mig med Emil. Dreng. Jeg skal væk. Dreng, jeg stikker altså af. Ja. Jeg har kun 3 gaps tilbage. Jeg har brug for flere gaps. Nå, så smid lige et Ja, like jeg på har det. 16. Nej, dreng, nu kommer I, mand. Jeg dør af Emil. Er du gal? Han skader jo helt hjernedødt. Jamie, jeg har Og så 16 bliver jeg helt gaps. slået tilbage, og så er nu Det dør er jeg. fint. Dreng, jeg dør. Dreng, jeg dør. Dreng, jeg dør. Hvor Jeg er er out du? of gaps. Jeg dør. Vi er desværre stadig i live. Vi står. Jeg mistede lige mit bedste PIV. Nu skal det lige trøstes med at købe en key. Jeg skal lige trøstes med at miste sine penge igen. Ej, ved du hvad? Det gider vi ikke. Vi vil hellere gå over en Charlie nyt til P4. Gider vi ikke, drenge? Jeg har lige brugt 3k på at lave det der P4 der. Det er lige meget. Vi køber bare noget nyt. Jamie, du bliver bedst. Mikkel, hjælp! Vi gider ikke at købe sko, for sådan nogle har vi allerede. Hvad for nogle af dem vælger vi? Mikkel, kan jeg ikke lige få nogle af de der Den gaps, der du med fik? unbreaking. Nej. Jo, eller du har fik 16. Ja, og så skal vi lige vælge nogle bukser. Hallo, vi wrecker mig og Joey. Ja, det gør jeg også her. Du ved, recording her. Mikkel, kan du ikke lige give mig halvdelen? Så vælger vi lige en helmet, og så ved du hvad, vi går da bare over Kan du ikke repairs. give mig halvdelen af de der gaps? Du har Så 16, jumper du vi ned fik igen. 6. Så repairer vi Ja. det der. Ja, og jeg har kun 4, du fik også 6 gaps. Jeg er lige kommet til at love dem, at vi skal jump P4 igen. Ja, vi er stadig på 4. Vi er stadig på 4. Ja, og nu har jeg et helt nyt sæt P4. Jeg har sgu da ikke Sharpness IV svær jo. Jeg har også kun sharp 3. Ej. Det er jo et Mikkel, så skal man lige, jeg skal lige op og have en ny pot. Jeg skal vi har også. næsten brugt... Jeg har brugt 1600 på det der også. Nej, Mikkel, nak ham! Team ham. Vi er tilbage igen lige om lidt, når vi er tilbage igen, og jeg jumper P4 igen. Bare lige info, sådan så I ved det, jeg har brugt 10k indtil videre i den her recording, så jeg håber virkelig, at I kan lide den. for det er lidt dyrt at lave videoer en gang imellem. Nå, men team med Okay, vi jumper ham der. Oliver. Er I klar? Pot! Men vi har en KDR på 47 timer mission. Så ja. Potting. Ja. Vi mangler faktisk kun 3 kills. Kom, Der fik kom. jeg Jeg har en af. det også det hele på mig. Det var også. Ja, wow, så skal vi op og tage vores mission til en. Det var Frede SV. Det er Psycho, mand. Så skal han dø igen. Sådan der, så klarede vi team missionen. Nej, Jeg flækker Psycho igen. Nej, hallo, lad nu Det er være. hans egen skyld, han ikke gider team med mig. Er vi ikke enige om det, eller hvad? Det er sådan 50-50. Og nu dør jeg, Psycho. Nej, det går Nej, jeg ikke. gør ikke. Jeg flækker ham. Jamen, det var stress, hvis vi faldt ned der. Nej, nu tog vi en af dem, mand. Hvorhen? Selvfølgelig. Jamen der, Ravinen. på kombos. Drenge, ravinen. Vi kommer og hjælper. Jeg kan ikke tage en 2v1, men jeg kan Er godt I tage sådan en. nede i vandet? Ja, Hvor er I ved vinen? vandet. Og sige. Jeg kan ikke hjælpe jer, fordi jeg har team med dem. Nej, Trunk, stop! Skal vi team? Øj. Nu fatter han endelig, at jeg er team, mand. Thorsten er tid. Ja, når han Kom selv nu. går på mig, så går jeg altså også på ham. Nej. Ja, så går han på mig alligevel, mand. Når jeg ikke har gap-ting mere. Nu dør jeg fandme. Jeg igen, går på Psycho nu. Hans helmet broket. Godt, mand. Godt. Han får sit stof igen. Nej, han gør ikke. Jo, Det var helt broke. Det var P4. giv mig det, han skal det igen. How dude, han fik mit P4 før. Fordi at de kom begge to på mig for igen. Så jeg Han er beholder altså lige det der, jeg fik. Skal han på Skype? Team ind. Vi har sgu da klar vores teammission, tror jeg. Og undskyld, jeg er banner, men ja, det har vi.
Så må vi give ham stoffet igen, og så teamer vi med ham, okay? Han fik mit sæt før. Mit allerbedste sæt P4, så jeg beholder det der Breaking P4 der. Okay. Fik du også en pot af ham? Nej. Så skrev han til mig, Oscar. Jeg fik 2 netterstars af ham. Hvis han vil have dem igen. Og drenge, der er en Ahmed, han prøver at bokse ud af mappet, han er enchanted. What the fuck? Pænt dumt at være enchanted, når man prøver at hoppe ud af mappet. Så skal han skydes med. Hjælp mig. Hvor? Botborn. Jeg er lige i gang med at flække en Ahmed. En Ahmed. En Ahmed-kat. Jeg dør. Floppy, han booster mig. Ja, hjælp mig. Ja, jeg er på vej. Jeg er død. Jeg kommer! Jeg dør. Hvorhen ude for en spawn? Jeg døde. Snowbime. Og hvis Jeg Snowbime. kommer. Iglo. Jeg er på vej. Chung, du bliver pottet. Hjælp mig. Vi bliver pottet trolling. Ja, det er... Fuck om jeg dør igen, men jeg skal... Hvor fanden er du henne, mand? Iglo. Ja, jeg kan godt se Floppy, for nu er han på mig. Ja, sæt Lucky også. Jeg kommer. Nej, bare stik af. Nej, sgu da. Jo, for satan. Jeg synes, det er bedre, at kun det er mig, der dør, end vi begge dør. Hvorfor 2, der skal dø P4, når der kun er en, der kan dø P4? Det nu gapper jeg med sidste gaps. Nu er jeg out of gaps. Er I klar til at se, jeg dør? Nej, det kan jeg ikke engang se. Vi har ghostkillet, dude. Hvad fanden? Jeg kommer måske væk. Jeg har ikke flere gaps, jeg har 2 HP. Anne, jeg er bag dig. Ej, du lukker mig ikke over til mig. Hej, Anne. Nej, er du cute? Nej, Løber. jeg synes ikke, du må få backlag der. Nu kan I... Løber. Wow, jeg døde. Jeg var lige ved at dø af fall damage. Jeg jumper, jeg backstepper. Vi er tilbage, og jeg kan du lige smide ja, men ja, som vi så døde vi P4 rimelig mange gange. Det var lidt ærgerligt, men det går nok, for vi har rimelig mange penge stadig. Jeg har brugt cirka 10k på den her recording i alt. Jeg har også YouTube. Så ja, jeg håber I nød den. Husk at smide like og subscribe og skrive en glad kommentar, og så ses vi bare. Hej hej.